Hvordan får man sit våben chrome painted? Så skal du ind i Arsenal. Drenge. Men jeg vil gerne lige have lavet mit om, faktisk. Drenge. Ja. Vi filmer. Gør vi? Ja. Goddag og velkommen til Barda. Bare det der. Så bliver jeg helt stille, det bekymrer mig lidt. Kom nu, please, mig mod jer. Please, ikke mig mod jer. Please, ikke mig mod jer igen. Vi sidder bare... Det bliver bare så meget mig mod jer, det ved vi godt. Hvorfor gør det det? Det ved jeg ikke, men det gør det jo. Det ved du også godt. Vi vil ikke have den der. Kom til bare det. Hvem er det, der ikke har stemt på en bane? Skynd dig stemme! Jeg har stemt på en bane. Morgen, dit svin. Det har jeg også. Nå, hej. Jeg stemte på den der Nova. Der er kun 2, der har stemt, dit spænd. Det har jeg også. Hvorfor er der så kun 2, der har stemt? Wow, jeg kører 3000 frames lige nu. 3000? 3000. Vi ser lige ved siden, hvor mange frames der det bliver optaget med. Ja, video. 3000. Video Fejl 3000. 16. Det der står med stort, det er hvad du får. Det er ved siden af, der står lille, hvis det er du har tjekket det. Det håber jeg, du har. Med lille? Så der er sådan en lille til højre for tek. Ja. Der burde der gerne stå nogle tal også. Ja. Sådan nogle små tal. Ja. Det er den framerate du optager med. Fordi nu den er så faldet til 200 den anden. Det er også mod altså Peter. FPS det der til venstre. Det er også mod Peter. Tak for lort. Mig er gas. Abe og gasmaske mod abe. Wow, den er underlig den her bane her. Jeg håber fandme der kommer flere ind. Der var han. Hey, Ej, det er det. Jeg elsker den her bane her. der kom nogle flere ind. Peter vil ikke være alene. Hvad fanden? Så bliver jeg skudt. Så kravler jeg. Puha, hvor går det langsomt. Men drenge. Ved I hvad? Hvad? Vi har ikke glemt at fortælle, hvad det er, vi spiller. Nå ja. Vi spiller Max Payne 3. Max Payne 3. Multiplayer. Vi købte i går. Multiplayer. Vi købte det i går, og ja. Der prøvede vi monsterfee. i hvert fald. Monsterfee. Jeg ligger, eller har lagt en, single player kampagne let's play ting ud af Max Payne, som jeg linker til op i hjørnet. Ja, det er mig. Og så du har lagt den ud. ja, det har jeg nok samtidig med den her. Det har jeg nok lidt efter den her. Ikke, vel? Vi livestreamer, drenge, på YouTube. Selvom man skal sådan være mega meget partner for at kunne det. Jo, og så skal du også vente i sådan en fucking lang tid, fordi det er, at du skal accepteres. Mor, jeg står bare altid det rigtige sted. Når det er, I to har en skydekamp, så står jeg altid sådan lige ved siden af Peter og sådan noget. KS'ede du mig lige igen? Ja. Ja. Nu skal Peter dø. Hvor er han henne? Hvad? Fuck! Nej! Dræbte jeg dig? Ja. Hey. Du dræbte også mig? Jeg dræbte dig, Peter. Killing machine, yay. Så har du dræbt 100, Peter. Vær glad for det. Jamen, jeg har altså dræbt sådan... Jeg tror, man får det for hver 100 kills, fordi jeg ved... Nej, fordi den næste er 250, og den er Morten. Har Morten fået. Jeg tjekkede, der, havde jeg 150. Kom så, hvor er I? Dig! Nu er væk, Morten. Jeg går lige hvordan mit våben, det hænger så ud til venstre, men det skyder stadigvæk efter mit sigtekorn. Så mit våben, det peger sådan mod min venstre, men alligevel flyver min kugler direkte ud mod dig, Peter. Så er der en med Peter. Okay, ja. Så har han 5 Morten. Det er han ikke, han er pisringen. Massakrerer ham nu bare, altså. Ja. Au. Tak for lort, altså. Pause. Du skal lige være glad for den der mur, der lige har reddet dit liv. Ja. Ja, den reddede virkelig mit liv. Ellers så skulle den have reddet dit. Dræbte du lige Peter? Ja, på lang afstand. Det er derfor jeg elsker den her. Den er bare sådan mega sniper, men alligevel også er den maskingevær. Min teammate er en noob. Din teammate er der ikke. Morten er bare sådan, jeg hopper, bare fordi det er sjovt. Spilder alle mine bullets her. Wow! Nej, okay, det er noget så ikke engang. Nu gui! Drop mig. Fedt, mand. Spag. Skid, mand. Fedt, man. Spær. Det er spær, bitches. Wow! Wow! Så virkelig
gammel mand, der har det sjovt. Stærkt. Jeg looter et lig. Pas på, morgen, de kan have booby traps. Jeg looter et lig. Du kan, ligesom det der med, at du får flere penge for, at du looter nogen, så kan du også få sådan, at du bliver noget... Folk, der du looter, de har booby traps, så når personen bliver lootet, så springer deres lige i luften. Ej, jeg fejler lige nu, mand. Hey, vi har fået en makker. Vi har fået marker, yay! Hey. Og han er noob. Han er noob, Anton. Hvordan ved du det? Han er lige kommet ind. Det er fordi, han er noob. Han er Fordi han har 0-0 score, eller hvad? Ja, det er ikke godt. Han er sgu da lige kommet. Peter skyder! Peter skyder! Det er noobish. Nej, slet ikke. Hvorfor tror I sådan noget om mig, altså? Wow! Nej. Det var så mig. Og Anton, der er nok taget lige op. Det var Jamen, så er jeg godt. Anton. Hvad? Det var Morten, der dræbte mig. Fuck dig, Morten. Efter alt, hvad jeg har gjort for dig. Ja, så tager jeg lige kill. Hjælpet dig med livets svære tider. Jeg stiller mig bare bag en væg og sådan... En kold cola og en citronmåne. Jeg var altid for dig. Peter, du har aldrig nogensinde prøvet at smage en kold cola og en citronmåne sammen. Hvad? Har du det? Nogensinde fået en kold cola og en citronmåne sammen? Nej. Ej, det lyder kraftedeme også som en ting, jeg heller ikke har tænkt mig at prøve. Bitches! Haha! Hvor du ringe, Peter. Skal du anvende det der på mig, din bitch? Haha. Jeg så bare lige muligheden, altså. Don't hate. No hate. But I want... fuck. Fuck ham der. Jeg vil sådan have fløjet lige i dit ansigt, Hallo, Peter. han er noob. Han går efter os. Ej, gå nu væk, ham der. Jeg skulle have lagt en vendetta på ham. En vendetta! Rejs dig nu, fucked. Jeg hader, man skal til at rejse sig og ikke kunne gøre en skid, mens man rejser. Ja, men du kan også godt blive liggende, hvis du bare lader være med at holde mellemrum i bunden. Ja, men altså... Det får du ikke ret meget ud af. Og gå Peter. Peter han hopper sådan 3 mm bare for at finde ud af, at han overhovedet ikke kunne ramme os. Jeg dræbte sgu da lige Morten. Gjorde han? Gjorde du? Ja. Han er en lokker her. Fandt du han af, Peter? Ja, Peter! nej. The hunter became a hunted. Kommer også bare. Ej, gå nu væk! Han er altid lige bag mig, når jeg har været i skydekamp med Peter eller en eller anden. Så kommer ham der og nøjgi. Sådan lige røven af mig, og så er han bare Han har sådan... X på. Han har X. Nej, han har sgu da af. Han lavede lige, hvad det nu var, Superman. Han hoppede sådan hele vejen ud af mappet. Gjorde han det? Tror du ikke bare, det Hvorfor var... Hvornår havde jeg fanden ikke- gjorde han det? Hvorfor havde jeg ikke det der på video? Hold Jeg kæft. så ham sgu da lige der, da han døde lige før. Han hoppede sgu da bare lige ud, han hoppede sådan 3 cm, Morten. Det gjorde han seriøst ikke for mig. Han lavede lige Superman. Ja, Superman er en ting, som er meget almindelig i dette spil. Jeg vil gerne demonstrere Superman! Så lige i væggen. Så kommer jeg ikke engang over den der forhindring Tillad der. mig at demonstrere. Superman! Au! Var det dig, der skød med i røven, Peter? Ja. Nej! Onoigi! Nu får du en vendetta, din bitch. Jeg dræbte ham. Gør du? Ja, Jeg jeg synes dræbte stadig, ham. han er heks. Det kræftede mig sådan en mærkelig hack at kunne hoppe uden for banen. Prøv at se mig! Jeg hopper ud et sted, som jeg slet ikke kan bruge til noget. Prøv at se mig. Det døde han jo. Peter, det gik da godt for jer to. Det der lille trick der, I lavede. Sådan noget. Det der med, at de Hvad sådan... du om? I kommer sådan flyvende. Ikke, hvad du taler om. Peter. Jeg vil jagte dig ned. Det er du dyr. I wanna hunt you down, bitch. Jeg døde sgu da lige andet. Ja. Biatch! Bitch, please. Du roller lige lidt. Mig? Jamen, Peter. Hvad? Så tog du om kraftet med dit svin. Fast and loose. Yeah. Award. 250 kills i hvad den er, free aim.
I alt. Jeg plejer altid at aim. Jamen, free aim, det hedder selve mode, vi spiller i, Peter. Ja, det er hvor der er rekyl med. Ja, det er hvor der er rekyl, og du skyder mere upræcist. I det andet, der er det bare sådan perfekt ramt hver gang. Det er for noobs. Vi spiller for de mere prof-spillere. Hvad er det, du griner af? Er det virkelig så sjovt, at vi spiller for de prof? Nej, jeg griner bare i PR. Vi smider os ind foran hinanden, og så løber vi plukke hinanden. Så ligger vi bare sådan lidt og chiller og skyder hinanden i ansigtet. Det er jo en herlig beskæftigelse, ikke? Det er noget, man gerne sender af. Weapon ranked up 5. Jeg elsker den her fald. Søndagstur. Og jeg har købt sådan en anden machine gun. Jeg er næsten fuld af adrenalin. Og den er sådan mega grim. Jeg kan ikke lide den her machine gun. Den skyder ret hurtigt, men sådan mega svagt. Det var sådan lidt Som din mor. Der er 34 sekunder, indtil vi vinder. Hvordan kan du gøre det der? Jeg sniger mig op på dig, Peter. Wow! Så skulle der have plukket dig på lang afstand. Hvad? Jeg stod sgu der have plukket. Nej, det var ikke mig. Jeg stod lige foran roden. Anton ved range. Jeg dræbte ham. Fedt nok. Jeg vil loot ham! Peter, dit lige er mit! Jeg vil loot ham, og det må jeg ikke dræbe på. Anton laver 63. Anton laver 63. Jeg tror, jeg laver 720 der. You lose. You win! You win! Jeg tror, jeg var den bedste på vores hold. Tror jeg også, du var. Ja. Gorilla, mand. Gorillaen er altid den bedste. Jeg er et vilddyr! Bedre end dig, mor. Hvor lang tid? Var det 15 minutter? Ej, det var kun 10. Var det? Ja. Ikke godt. Red dot site. Anton, skal vi ikke cut videoen her? Skal vi det? Og så sige, at man vi siger farvel. Per deathmatch, ligesom. Jo. Så spiller vi sgu, drenge. Så. Det er os tre igen. Det er mig, Peter, mod Morten. Oh yeah. Fandt du vej hen? Hvad siger du? Ja, det er jo kun os tre. Okay. Jeg tror, de bliver automatisk kicket egentlig. Fuck! Heldig. Tak for det. Morten, du har så meget hacks, det havde jeg glemt. Ja, og Morten har hacks. Ja, jeg har også kun. Morten har sådan haft hacks lige siden vi begyndte med et eller andet våben. En af lorte lille Ushi han fandt fra starten af, og så har han bare haft hacks med den. Han var psykopat OP, mand. Bortset fra jeg lige nakkede om der, så har han haft hacks. Wow. Jeg kan ikke lide det tordner. Det gør mig bange. Jeg looter mit eget liv. Det er jo bare helt herligt. Hvor er Morten? Du får i hvert fald noget mere for at dræbe ham nu. Bare skynd dig. Det kunne være rigtig lækkert. Nå, Morten. Gjorde jeg lille Morten ked af det? Ja. Svend havde en vendetta. En lille bitte vendetta. Jeg skal bullet time. Det er virkelig det fedeste i det hele det her spil her. Det er bare bullet time. Jamen det er det sgu da. Ja. Altså det der med at du bare kan flyve i slow motion i sort-hvid ud over folk, og de er bare sådan. Hvad fanden skete der? Der er fuck. Så er jeg lille Peter. Morten. Det kan da godt være. Morten, husk lige, jeg har scope på nu, ikke? Så nu rammer jeg sådan meget bedre på afstand. Scoper. Ja, det gør jeg altid. Gør du aldrig det? Morten. Sat. Lidt hjælp her. Jeg prøver sgu, men jeg skal jo også lige kunne finde ham. Så bare hør efter skuden. Og mig, der råber portugisisk. Ja, jeg ved sgu da godt, hvor du stod, men jeg vidste ikke, hvor han stod.
Kommer der ikke nogen ind? They did what What? they said they would. Morten one-shotter mig sådan deroppe med en ushi. Det er det jeg siger, hacks. Så har Først det, når Morten eddermukken får også et bare skud ramme. ind, ikke? Så dør han. Eller så dør man. Så dør han. Så dør baby. Så dør Morten simpelthen. Morten han kan ikke selv klare at skyde med sit Så våben. dør baby. Morten er værre end sniperne. Jeg gled lige af... Ej, det er du rent faktisk ikke. Nej. Jeg har ikke engang dræbt Morten endnu. Kom on. Du kræftede med en ringgranat. Nå, Morten han er så tæt på det. Dræb ham, dræb ham, dræb ham. There was someone banging Igen? for blood. Men Morten. Han står derovre, han står derovre! Nu ligger vi lige i. Hvad, mand? Fight wasn't enough. Gider ikke være hernede. Fuck! Du er bare konstant omkring mig, Morten. At jeg overlevede så lang tid, det overrasker mig faktisk. Fik du ham, Peter? Der er kommet en med Morten nu. Ja, det var det Morten han lige sagde. Der er det samme level. Som er sådan pænt freaking sindssyg. Jeps og Hanushi. Fuck, han er sindssyg! Singled one out. Yeah. Vi dræbte sgu da lidt. Ej, nu mener du ikke jo. Svært. At man kan være så ringe til at ramme. Nå, Morten. Jeg ved ikke, som om du kan lide det. They were people of their Jeg word. troede, vi var venner. Jamen, det er vi bestemt ikke. Nå. Ingen af os. Ej, gå nu væk, ham der. Han er da så irriterende, som man kan blive. Hej, Morten. Farvel, Peter. Den laver du. Du er jeg ved ikke, hvor Morten er. Ja, ikke? Den Ushi der kan one-shot folk. Jeg har oplevet i singleplayer tusindvis af gange, at jeg skal bruge sådan flere skud i hovedet direkte i panden på folk. Ja, det er virkelig ringe. Man skal sådan skyde dem virkelig direkte i panden, for at det dræber. Sådan, Peter. Var det ikke dit første gang, du dræbte Morten? Nej. Nice, Peter. Jeg er så tæt på det lige. Ja, det ved jeg godt, sådan er det valgt for det mig det meste af tiden. Fuck. Og klar. Suicide! Så du fik ikke et kill for det, gjorde du? Hvor er jeg god. Står i Thor Kame deroppe. Taking offense. They've been all talk. Han er så sindssyg, ham der. Din makker der, Morten. Ja. Han er fed. Fed mand. Spag. De er lige derom, Peter. Tror du? Jeg ved det, jeg så hans name tag derom. Hvor er der også, men altså... Må du have lidt mere tiltro i det? Frick! Morten er bærs. Ja, jeg kunne godt mærke ham. Pas på ude for døren. Ja, lige ude for døren står han jo. Ja. Peter, han stod sådan hele vejen nede. Han har løbet, skal du se. Han dræbte mig lige så snart jeg kom ud for døren. Du har stået der et godt stykke tid, Peter. Sig mig, har en granatkaster eller sådan noget? Han har en fucking granatkaster. Hold da kæft, mand. They couldn't say they weren't Berserker warned. mode. Rage mode activated. The fight got personal. Kom nu op med dig. Nej, kom nu op! Fuck, hvor
hvor han dog ringte til at komme op ham her. Seriøst, jeg trykkede sådan 20 gange, før han tog den første. Han er tung i røven, mand. Hvordan kan det være, jeg ikke kan ramme det svin? Ham der for dit hold, ikke? Nærkamp. Så bremsestreg. Synes I, vi er for banale? Ej, mor, den der udsigt kan du simpelthen ikke ramme med derfra. Det kan man ikke. Hold kæft, hvor er det også spillet og bare ringe. På den måde, altså ikke ringe. Men altså, du ved. Hold kæft. Peter, din bøsse. Peter er gået i sangmode. Sangmode. Igen. Så laver vi sangmode af. Ej, nogen stoppe! Den lille hacker. Den lille irriterende pro-hacker. Pro-hacker? Pro-hacker. Han er pro til at hacke spillet. Det gør meget så mening. han har bare dræbt os en instans. Han er sådan over halvdelen, der skilles. Stadig. Så du er ude af din tid. Har du dual wheel eller fedt? En revolver og en almindelig pistol. Og det. Wow! Peter var sådan en flyveabe. Jeg skulle da også have abemaske på. Jamen det var det jeg siger, der får du en flyveabe. Hvor fanden kom det fra? It was just hot Okay. air. Hvad? Jeg ser dig skyde dernede fra. Et sekund bag efter, så er du bag mig. Det var min anden marker, dude. Var det? Ja, Hvad fanden er en makker, dude? Makker du? det ved jeg ikke. Det var min anden makker, dude. Du siger den samme ting 2 gange. Det er min makker, dude. Jeg knæber dig, Morten. Blitz. Litchi. Hvad? Og jeg kan finde nogen af jer. Ja. Hello. Jeg sagde ikke noget for. Ja, det har jeg lavet. Nå ja, det har jeg også. Det er noget engelsk Du skal lave meget, hva'? Det er der vist ikke kommet tid på endnu. Nej, du synes, Anton, vi har været noget klasselærer hele næste uge. Ja, det er nemlig det. Jeg sidder og snakker med Morten Peter, de siger også, at der ikke er kommet tid på den. Vi har jo klasseuge i hele næste uge. Så. Ja. Du må godt lukke døren. Du skal Danke. lukke døren efter dig, kælling. Så fik de også det med, hva? Det var mufti. Mufti kom forbi. Nå, men så takker vi af, tror jeg. Efter en kort mufti-samtale. Se med næste gang, hvor Mufti gerne vil. Gerne vil have din hund. Hvad du snakker om, dreng? Det ved jeg da ikke. Hvad snakker du om, man? Vi kan hvad for en bane vælger vi? Morgen, vi siger farvel. Jamen farvel, undskyld. Farvel for sat. Vi gør det. Timeren sætter ned. 5, 4, sig noget. 3, 2, 1.